Jeg hedder Lennart, og jeg er administrerende direktør i Tabella AS, og jeg har også en stort ansvar for salg og marketing i Tabella. Vi har vores kunder i rigtig mange år. Nogle af vores kunder har vi haft i mere end 10 år, og vi gør meget for at være både dygtige, men også behagelige at arbejde sammen med. Vi vil gerne give oplevelsen af, at det har været en god oplevelse at arbejde sammen med os, og det lægger vi al vores ære og al vores tid ind i. Vi sørger for at levere nogle løsninger, som giver kunden en stor værdi, både i drift og i brug af løsningen, og også give en løsning, som gør, at vi nærmest bliver uundværlige. Det sikrer os, at vi har en relation i mange år. Hos Tabella AS har vi mange års erfaring med automatisering af ind- og udgående dokumenter fra ERP-systemer. Vi håndterer eksempelvis ordre, fakturaer, lønsedler, stregkodelabels, kataloger og tilsvarende dokumenter. Med branchens mest erfarne implementeringskonsulenter og Nordens mest velprøvede produkter, kan vi tilbyde løsninger, der tilbyder store besparelser på bundlinjen. Tilgodeser virksomhedernes krav til dokumentformater og udveksling med spidskompetence på XML og EDI, også internationalt. Vi håndterer både ind- og udgående forretningsdokumenter og optimerer hele dokumentprocessen, fra bestilling til betaling. Vi arbejder med læsninger til SAP, Oracle og specielt Microsoft Dynamics AX, hvor vi sørger for en løsning, som du selv kan vedligeholde og er hurtigere og billigere end gør-det-selv-koder. Dette er også et produkt, som kan håndtere alle nuværende og fremtidige krav til formater og integrationer. Vores mange år på markedet og høje prioritering af kundeservice har gjort os kendte for vores kundeorienterede virksomhedsfilosofi. Derfor vil vi med glæde byde dig velkommen til en uforpligtende samtale om, hvordan vi kan gøre en forskel for dig og din virksomhed. Lad os tage hånd om dine forretningsdokumenter. Vi er eksperter i alt det, du og din virksomhed ikke skal bruge kostbar tid på. Vi giver dig en skræddersyet løsning, som er nem, simpel og kan bruges flere år fremover. Velkommen til de gode løsninger hos Tabella. Hvis du vælger at arbejde sammen med Tabella, så får du de mest kompetente konsulenter og en behagelig oplevelse. Og det vil vi glæde os rigtig meget til, så jeg glæder mig til, at vi ses.